I kommer til at se i dag for mig, det kommer til at blive det mest random, I nogensinde har set fra mig. Står du og mangler billig og sikre food coins? Yes! Så tjek MMOEHP.com ud. Brug min rabatkode med 5 for 5% rabat. Der vil være link ned i beskrivelsen, og så husk nu på, alle køb er på eget ansvar. Jeg har simpelthen lavet et nyt hold. Jeg tænkte over på tide, at vi lavede et squadbiller, fordi det skulle være noget tid siden. Og holdet, jeg har lavet, jeg føler, det er så random, og det har mange af de samme klubspillere. Folk kommer nok til at misforstå lidt, men jeg havde bare brug for et nyt hold på tide, hvor jeg sad og streamede. Og så ved jeg jo egentlig også godt i gang med VL igen, men problemet er bare, at nytår ligger lige op, og jeg ved ikke, om jeg kommer i gang med det. Men altså næste uge igen, der kommer vi sådan officielt i gang med igen. Det er så vigtigt. Det er så vigtigt. Lad os bare komme i gang. Nede på målet, der har vi selvfølgelig 5 stjerne weak food, 5 stjerne skills af Botland. Selvfølgelig så skal man have ham dernede, han er 5 stjerne skills. En målmand skal være 5 stjerne skills. Det skal han jo, eller noget. Det gav mening. Det er de nye Winter Wildcards. 39k. Jeg tænkte god pris og sådan noget. Jeg har spillet rigtig mange kampe med ham, som I kan se. Nice. Højre bank, der har vi valgt at gå med road to succes. Vejen til succes. Jeg ved det ikke. Carvajal har vi valgt at gå med. Jeg synes, han er decent kort. 89 pace. God forsvar, alt det der. God for prisen igen. Mange kampe spillet for ham. It is what it is. Siden ham har vi en banging. Sender bare kun det. Simpelthen World Cup. Fænomener. Jeg skal ærligt sige, jeg har spillet få kampe med ham lige på det her hold, men jeg har spillet meget draft med ham, og der har han altså været et beast. Det var derfor, jeg tænkte, at det var totalt oplagt, at han bare skulle ind på mit hold. Ved siden af ham, der kører jeg noget World Cup Hero, Ricardo Carvalho. Jeg synes, at kort så fuldstændig vanvittigt ud, faktisk med 52 forsvar, 80 pace, 80 fysik. Jeg synes, det var lidt oplagt at prøve, og ja, han passer ind. Han giver selvfølgelig fuld kemi på sin World Cup Hero, så jeg tænkte, why not? Venstre bank, den er lidt mere utilfreds med, fordi den sagde stream, jeg skulle tage, og jeg ved ikke, hvorfor stream har sagt, jeg skulle tage mig. Cap de Villa, 84 pace. Jeg ved ikke, hvad jeg selv tænkte, da jeg købte ham. Han er virkelig ikke særlig god. Ham skal jeg have lavet ændringer med. Faktisk generelt, så ved jeg ikke, hvor lang tid jeg kommer til at beholde det hold. Jeg havde bare brug for et nyt hold lige den periode. Og holdet er meget random, føler jeg. Så det kunne godt være, hvis I får nogle bedre idéer nede i kommentarfeltet, så kunne det være, at jeg lige hoppede med på den trend. Sender med, der har vi Pedri. Og 5-4 week for World Cup fænomen. Pedri, 83 pace, 85 aflevering, 80 fysik, 90 i dribling. Han er en hyggespiller. Han er en god hyggespiller. Jeg kan godt lide Pedri virkelig, så derfor så tænker jeg også, at jeg skulle prøve ham i FIFA. Samtidig med det, så er vi lige gamle. Hvorfor er han lige så gammel som mig? Jeg sidder og laver FIFA-videoer med ham på mit hold, og han sidder og spiller for Barcelona. Jeg ved ikke. Det synes jeg ikke er helt fair. Men op ved siden af ham, der har vi Matteo Guendouzi, som jo pakket i en af de forrige videoer. Jeg tænkte, det var oplagt at beholde ham og prøve ham af. Prøv lige at se her på et stats. Det er 80 plus det hele. First owner, 5 kampe med ham, 80 stjerne skills. Han ser ud til at være en god 6'er på holdet. Ved siden af ham på kanten, der har vi altså Marco Asensio, World Cup Stories, som 91 pace, 86 shooting, 89 dribling, 80 stjerne skills, 80 stjerne weak foot. Jeg vil rigtig gerne have Joao Felix, nye wildcard call, men det kunne jeg ikke lige få råd til, men det ser ellers rigtig lovende ud også. Men jeg tror også, at Asensio kan være banging nok for mig. Og på toppen skulle vi selvfølgelig have Fernando Torres. Han er ikke meget længere. 2 kampe i 1 måned. Han er fuldstændig sindssygt, som man kan se. Ej, det var fordi vi pækker med den, og jeg tænkte igen, jeg skulle gå efter noget anderledes. Og det her FIFA-spil, det er simpelthen så dødt og tørt, at jeg bare har lyst til at prøve nogle anderledes spillere, for at det stadig sådan er lidt sjovt for mig. Så det er derfor, vi er gået med Fernando Torres. Det kan igen være, der kommer ændringer snart. Og ved siden af ham, der har vi altså den billige wildcard. 700k har jeg givet bare, men han har bare med at være god. 5 skills, 5 shadow weak foot, alt det kører, 95 pace også oven i det. Der er ingen undskyldninger for den belæg, og han har et fedt billede, det er også et plus. Og vi beholder selvfølgelig den store Mbappé-mand stadig, fordi jeg synes, han er oplagt at have på holdet. Så that's the team. Vi har det her, vi har 2 wildcards på, vi har en masse World Cup-fænomener, vi har en masse World Cup-story, World Cup-vejen til succes, World Cup-hero, vi har en masse sådan World Cup tema, og så noget wildcard, så der er også noget nyt i, og jeg er faktisk ganske tilfreds med det. Men jeg tror, om noget tid, der kommer jeg til at lave nogle få ændringer på holdet. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad jeg tænker, hvad for sådan som Torres, Asensio, Cap de Villa over på venstre vejen, det er nok nogen, der snart er fortid. Men lige for nu, der ser holdet altså sådan her ud, og vi skal jo egentlig bare ind, og jeg tænker, lad os det bare få kvælder til Food Champs, why not? Jeg kører altså 4-3-2, pres efter mister bolden, 55 i bredde, 50 i dybde, balanceret offensiv løb, 60 i bredde, 7. Vi spiller i feltet, hjørnespark 3, frispark 3, og vi stiller op med en Dembélé og Torres på toppen, Asensio og Mbappé på kanterne,
kunne du se Patriots på midtbanen. Instruktion hedder, kom ned bagved og kom tilbage i forsvar på angriberne. De hedder, søg ind i feltet ved indlæg på de to tier. Så hedder det, ikke blive tilbage på Petri, men dæk midten. Og så blive tilbage og dæk midten på Guendouzi. Og så blive tilbage og overlap på de to backs. Det er en af den, jeg mainly bruger. Og så har jeg også 4-2-4, som er lidt noget sets og lidt af hvad. Den har jeg ikke engang lavet om, som I kan se. Så der er ikke så meget over den. 4-3-2-1. Burde jeg også begynde at bruge lidt mere, har jeg heller ikke fået sat helt op, som jeg gerne vil. Det er den ene teknisk set nu, så man kunne godt bruge den nu. Ja, men jeg tror, det er 4-3-2 mainly, men det kunne godt være, at vi også tester 4-3-2. Nu ser vi skal bare i gang med nogle kampe. First game, han har pillet op. I like it. Rest in peace, my man. Han har også en mind form. Det er jo ikke fair. Det er jo ikke fair. Tænk alle resten af holdet, det kan vi sgu godt slå. Come on, the boys. Vi skal prøve en ny hold. Jeg kommer på at spille to kampe selv med det, så det bliver også nyt for mig, det her. Ja, godt kunne det. Prøv at se her. Han skal nok kunne intercept lidt. Og så er der Tortoise, der smækker en Dembélé afsted. Nej. Botland, det er godt taget. Botland, vi skal have de der FIFA 17 vibes frem. Det er lige præcis dem, vi skal have frem. Godt kunne det. Prøv at se. Det er et stabilt forsvar, vi har fået os. Det tror jeg ikke, vi kan klage så meget over. Skal de lige blive testet igen? Prøv at se. Vi har styr. Bolland er en maskine. Det er netop det, der er. FIFA 17 vibes all over again. Han er lige så OP som for mange, mange år siden. Oj. Kæmpe kontra. Hvis jeg altså kunne spille nogen, hvis der var nogen, der gad at gå fri. Det er en god bold. Op til Tortoise. Tortoise med ydersiden. Ydersiden virker stadig. Der er ikke noget, der er patchet eller whatever eller nerfed. I don't care. Virker stadig. Tortoise gør det altså til et hold. Ja, tak. Godt lavet. Dembélé. Vi får den igen. Dembélé ligger den der. Vi ligger den videre. Tortoise, han gør det igen. Fuldstændig maskine derovre. Vi tror, at den tager nu. Too easy, dude. Så er det Tortoise igen. Tortoise. Det er jo drømmebolden, han ligger. What the f***? Jeg forstår også godt her, Rachel. Jeg forstår det godt, to be fair. Okay, Tortoise fuldstændig maskine. Første kamp, jo. Wow. Vi er klar endnu en gang med endnu en kamp. Og han har også pillet. Jeg ved ikke, om den er bare sat til alle her. Men selvfølgelig, vi er i fred. Og han har også et maskinehold. Men det er fint nok. Holdet bliver testet. Det er det vigtigste i den her video. Der er Mbappe med bolden op til Dembélé. Uish. Okay, den havde han læst lidt for godt på. Den havde jeg læst lidt for godt på. Der! Tortoise! Asensio! Han gør det! Driven shot, den virker! Det er metan 1-0! Vi får min sanden endnu et rage quit. Okay, vi er on fire i dag. Nå, lad os se, om tredje gang er lykkens gang for modstanderne. Vi kommer op imod Martinez, og det er mange guldkort faktisk. Hvad er det der for World Cup kort? Pitte, det ser fucking sejt ud. Nå, ja, fair. Tortoise. Han er jo maskine op på toppen. Ej, men han er også bare sjov at bruge, fordi det er anderledes. Altså, man bruger ikke Tortoise normalt. Han er jo ikke en metaspiller. Der. Tortoise, han er jo den nye ged. Altså, sådan, den er ikke meget længere. Wow. Carvajal op til Asensio. Asensio, han plejer at lave bangers. Yeah. Det kan jeg godt se, hvorfor. Dembélé. Tortoise. Igen. Han snupper alle mål. Han sjæler valget i sidste 4-0. Og vi får min sanden endnu et rage quit. Jeg tænker, vi springer ind i en sidste kamp, fordi der har været rigeligt mål nu. Og lige forhåbentlig får en hel kamp, hvor vi kan afgøre holdet på det fulde. Og hvis vi kan det, så er det jo kun gode tegn, fordi så er holdet bare too good to be true. Og vi kommer op imod Schmeichel, simpelthen. Okay, en dansker. Og Eriksen også, der lige får råd os. Fuldstændig fair nok. The game. Vi bliver bare nødt til at fortsætte med at performe. Okay, så det er den vej, vi går, for at jeg skal prøve at tage min kamp. Det er simpelthen, at dommeren lige skal gå mod mig. Der er jo ikke straffe, men så er det jo godt. Lige meget hvad, at jeg har styr på ham her.
mentalt. Kom nu. Kom nu. Gør alderen sej. Kom så. Kom så. Kom så. Det sagde det jo. Jeg sagde det jo! Okay, det var det var et mildt talt ret godt mål. Mbappe. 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 Han er jo 20. Good dude. Come on. Så. Torres. Torres. Der er et eller andet gemt i den der Torres der. Der er et eller andet gemt i den Torres der. Og jeg kan lide det. Se, der er jo måske... der er jo måske straffen. Så er det godt, at jeg har ham mentalt. Hvis han sparker midten af en kolde, på det. Kan vi lige tilfælde på det? God damn it. Bop. En bopø. En bopø. En bopø. Ej, hvor er han god. Ej, hvor er han god. Ej, hvor er han god. Godt læs, godt læs, godt læs, godt læs. Den kommer der. Det gør den. 4-2, vi lukker og slukker. Nej, skal han lige slutte af? Skal han lige slutte af med Steve Fernando Torres? Fair play. Fair play. Vi tager alle målene med, og vi kan også konkludere, at det her hold er fuldstændig sindssygt, ikke? Altså, den er ikke så meget. Jeg kan godt teste VL. Det gad jeg faktisk godt for at være ærlig. Tak fordi I gav så meget på den her squad-billede. Jeg håber selvfølgelig, at du nåede den. Så selvfølgelig et like. Vi skulle lige trykke subscribe, hvis I er nye. Og ja, så godt nytår derude. Og godt et nyt år. Det satser vi på, så ses vi bare på den anden side. Høs!